Lad os se på, hvordan vi kan bruge differentialregning til at sige noget om antallet af rødder i polynomier. Lad os begynde med at kigge på, hvad et polynomium egentlig er. Den generelle formel for et polynomium ser sådan her ud. Og det ser jo egentlig frygtelig kompliceret ud, men det er jo faktisk bare en sum af potenser af x, x i n'te, x i n minus 1 osv. dernedad, med nogle tal foran, som vi så kalder an og an minus 1, an minus 2 osv. Skal det blive lidt klarere, hvis vi ser på et par simple eksempler. Hvis nu n er lige med 1, så hedder polynomiet altså p af x er lige med a1 x i første, som vi jo ikke skriver, plus a0. Og hvad er det for en funktion? Ja, det er selvfølgelig en lineær funktion. Den lineære funktion, vi normalt skriver som y er lige med ax plus b. Og hvis nu n er lige med 2, så kommer polynomiet til at se sådan her ud. A2 x i anden plus a, ups, a1 skal det være. A1 x i første plus a0. Og det er jo det, vi kalder et andengradspolynomium, som vi som regel skriver som a x i anden plus b x plus c. Og lad os også lige minde os selv om, hvad rødder er. Og det er jo løsninger. Til ligningen p af x. Hvis det er en funktion, der hedder p af x. Vi bruger tit p, når det er polynomer i stedet for f af x. Løsningerne til ligningen p af x er lige med 0. Vi kalder også rødder for nulpunkter. Og hvis vi tænker grafisk på det, så er det simpelthen skæringspunkter med x-aksen. Det er de steder, hvor funktionsværdien er lige med 0. Og det er jo altså selvfølgelig, hvor grafen for funktionen skærer x-aksen. Så hvis vi lige ser på et par hurtige eksempler. Så hvis vi for eksempel har et førstegrads polynomium med en lineær funktion, så har den en rod her, hvor den skærer x-aksen. Altså x-værdien her. Et andengradspolynomium kunne se sådan der ud. Det har en rod her og en rod her. Det kan også se sådan her ud for eksempel. Så har den jo ikke nogen rødder. Det kan også ligge hernede under grafen med benene pegende nedad, så har det heller ikke nogen rødder. Eller det kan også lige komme ned og lige berøre x-aksen i et enkelt punkt, og så har det jo en rod som bekendt. Lad os nu forestille os, at vi har en funktion, som har, eller hvor vi kender antallet af rødder, og så se på, hvad vi kan sige om antallet af rødder i den afledte funktion. Og lad os prøve at se på det grafisk. Jeg tegner en lille graf her. Hvis vi forestiller os, at vi for eksempel har en funktion, der har 4 rødder, 1, 2, 3, 4. Skærer x-aksen 4 steder. Hvor mange rødder har dens afledte funktion så? Ja, altså dens afledte funktion f mærke, hvis den her funktion hedder f, vil jo have en rod eller et nulpunkt, altså dens funktionsværdi vil være lige med 0, når tangenthældningen for f af x er lige med 0. Tangenthældningen er jo netop f-mærke. Og når den er lige med 0, det er selvfølgelig der, hvor den afledte funktion f-mærke af x har 0 punkter. Så på tegningen her ses det jo, at f-mærke vil have 3 0 punkter. Spørgsmålet er, om f-mærke kan have mindre end det. Det er selvfølgelig sådan, at hvis vi har den situation, hvis vi kigger på det nulpunkt længst ud til venstre her, at funktionen vokser op, og så for at komme ned til det næste nulpunkt, ned til x-aksen igen, så bliver den jo nødt til at vende herop. Det er jo en kontinueret funktion, det ved vi, fordi den er differentiabel, og alle differentiable funktioner er også kontinueret. Den vender et sted, og derfor har den en maksimum, og derfor har den vandret tangent. Det vil sige, at f-mærke er 0 i det her punkt.
I det næste nulpunkt hernede, der har vi altså, at funktionen f af x er aftagende, og så vokser den, så vi har et minimum hernede, hvor vi har vandret tangent. Det vil selvfølgelig altid være sådan, at der vil ligge et imellem to nulpunkter for f af x, vil der være et nulpunkt for f mærke af x. Og det betyder jo, at funktionen f mærke af x vil have mindst et antal nulpunkter, som er antallet af nulpunkter for f af x minus 1, altså 1 mindre. Så vi kan konkludere, hvis f af x har 4 rødder, har f mærke af x mindst 3. Kunne f mærke have flere rødder? Ja, det kunne den jo sådan set godt, fordi vi kunne godt forestille os, at den for eksempel kommer op her, slår nogle krøller her, inden den fortsætter nedad igen, og hver af de her steder, hvor der er lokalt maksimum, vil der så være en rod for f mærke. Så den kan godt have mere end 3 rødder, men den har altså mindst 3. Og hvis vi generaliserer det resultat, så kan vi altså sige, at hvis f af x har n rødder, så har f mærke af x, den afledte funktion, mindst n minus 1 rødder. Mindst n minus 1 rødder. Lad os så forestille os, at vi har et n-gradspolynomium. Så differentierer vi polynomet en gang. Det skriver jeg lige på den der måde. Et tal i parentes heroppe. Fordi jeg skal differentiere det flere gange. Derfor er det en smartere måde at skrive det på. Hvilken grad vil det have? Det vil have en grad på n minus 1. Det følger jo af, at x i n'te differentieret er lige med n gange x i n minus 1. Graden af en potens opløst i n'te her, hvor eksponenten er n, vil altid være en mindre, når vi differentierer den. Så det gælder helt generelt, at hver gang jeg differentierer her, så bliver graden en mindre. Og så kan jeg fortsætte dernede af, indtil jeg kommer ned og har differentieret n minus 1 gange. Ja, hvor langt er vi så kommet ned, hvis jeg differentierer n minus 1 gange? Et n-gradspolynom n minus 1 gang, så må vi være kommet ned til, at graden nu er 1. Nu er vi altså nede ved en lineær funktion, og den ved vi jo, hvor mange rødder har. Det så vi jo ovenfor, og den har præcis 1 rod. Og hvis vi så ser på andengradspolynomet n minus 2, andengradspolynomet, som jo har førstegradspolynomet som afledt funktion, det har altså grad 2. Kan vi sige noget om, hvor mange rødder det har, ud fra den her viden om, at førstegradspolynomet har én rod? Ja, vi så jo her ovenfor, at hvis en funktion har 4 rødder for eksempel, så vil dens afledte funktion have mindst 3 rødder. Og her har vi jo, at den afledte funktion, altså den lineære funktion, har kun én rod. Jamen, så kan andengradspolynomet jo højst have 2 rødder. Fordi hvis det havde flere, så ville den afledte funktion jo også have mere end én. Så der følger altså af, at den lineære funktion, den afledte funktion, har en rod, at andengradspolynomet højst kan have 2 rødder. Jeg burde lige skrive højst her. Højst 2 rødder. Og det kan jeg så generalisere her. P af n minus 3, tredjegradspolynomet. Det vil så have højst 3 rødder. Og hvis jeg fortsætter, så kommer jeg selvfølgelig tilbage til p af x. Som så grad n, og derfor har højst n rødder. Lad os lige til sidst også se på, om vi kan sige noget om, hvor mange rødder et polynomium mindst har.
Hvis vi ser på det første led i, den generelle formel for polynomet, og bare ser på x i n'te, så vil det led jo være dominerende, når x bliver et stort tal. Simpelthen fordi, at det bliver opløftet i den højeste potens. Så når x går mod uendelig, så vil x i n'te blive dominerende i polynomet, og x i n'te, det vil gå imod uendelig for x gående mod uendelig. Jo større x bliver, jo større bliver x i n'te selvfølgelig. Men hvad nu hvis x går mod minus uendelig, eller når x går mod minus uendelig? Ja, så bliver vi nødt til at opdele i den situation, hvor n er et lige tal. Fordi så bliver x, den negative x-værdi jo gange med sig selv et lige antal gange, og det betyder selvfølgelig, at alle minuserne går ud med hinanden, og derfor vil x i n'te igen blive et meget stort positivt tal, det vil sige, at x i n'te vokser mod plus uendelig, for x gående imod minus uendelig. Men hvis nu n er et ulige tal, så vil det store negative tal blive gange med sig selv et ulige antal gange, og derfor vil det blive negativt, og vil altså gå mod minus uendelig, for x gående imod minus uendelig. Det vil sige, at vi har altså den situation, at x i n'te går imod plus uendelig, når x går mod positive værdier, mod plus uendelig, og så går det mod plus uendelig i samme retning, altså hvis x går mod minus uendelig, hvis n er et lige tal, og hvis n er et ulige tal, går det i den modsatte retning, så går det mod minus uendelig. Og lad mig lige hurtigt illustrere det grafisk. To situationer her, hvor n er lige og ulige henholdsvis. N er lige og n er ulige. Så vi i begge situationer vil, når x er hvad hedder det, stort positivt tal, så vil funktionen altså komme heroppe fra, så vil den gå ned, og så kan der være nogle krøller på den. Og så vil den så gå op igen, fordi den går imod plus uendelig. Både når x går mod plus uendelig og mod minus uendelig. Både når x går herud af og går herud af. Men for n ulige ser situationen sådan der ud. Det vil sige, at der vil altid være et skæringspunkt, når n er ulige. Et skæringspunkt med x-aksen og dermed en rod. Mindst en rod. Så lad os lige opsummere resultaterne her. Et n'tegrads polynomium har altså højst n-rødder. Og så har det mindst en rod, hvis n er et ulige tal, og det har eventuelt 0 rødder. Det kan jo sagtens have flere, vi kan have op til n rødder, men er 0 rødder, hvis n er et lige tal.